Ej, YouTube, det er mig ikke så lang tid siden, jeg uploadede, men her kommer en GTA-video, hvor vi skal på... Hold kæft, din fucking muslim, man. Fucking hippie. Vi skal på en politijagt. Så lad os bare i gang. Det man skal, når man skal på en politijagt, det er bare, at man skal køre alle mennesker over. Fuck dig, din fede McDonald's. Fuck, han er fed. Ja, ikke også? Så jeg kan se, nu kommer der politi, og så er det meningen, de kommer herom. Og så er det meningen, man skal gøre sådan her. Abubasi! Jeg har så gjort noget, politi. Det der, det er sgu da ikke lovligt vel at skyde nogen. Nej, vi skal sgu da på en politijagt, vi også lige... Hvad fanden der gik i hack? Ja, det gik væk, det her. Hack og lag. Det er den vildeste politijagt. Hurtigere, hurtigere! Raketter! Ramten? Ja. Fuck det lort. Skal jeg fandme se, om jeg skal lade den godt sådan. Kom lige lort, den godt. Yes, man. Ja. What? Get out of here. Nå, men det var første gang. Nu skal vi prøve at have en... For helvede. Stopper det lort, man. Nå, det er dårligt. Nu skal vi prøve at have en prostitueret med. Det vil være dejligt. Ja, vi er kommet til hospitalet. Skal vi lige have en bil. Så er der også en kop. Hvad fanden sker der lige der? Okay, men det her det bliver delt op i 2 dele, så Simon, stop.